A bit. I saw what you did in the movie with your earrings. You're very good at throwing things. Could you wake up my co-host host of the program? Watch this. Åh, shit, mand, kan hun komme til? Det klarer du da fint. Ja, ja. Godt grebet. Ja, tak skal du have. Jamen, det er vigtigt, du vil være frisk her på det, man kalder øreringenes holdeplads. Eller øretævernes holdeplads. Det er sådan heroppe. Også når man tænker på, hvor ung du egentlig er, sådan det ene med det andet. Jeg var også lidt bange for slik at komme med, ikke? Ja. Nu er jeg jo under 40, ikke, Hans Otto? Nå, ja, ja, ja. Tak. Fik du den? Tak. Men især det der med at kigge ind i skærmen, ikke, Hans Otto? Og sådan ligesom... Juice og skøde. Åh, oh, det var en... Altså, biskætter, nu de går og taler. Ja. Om det med skærmen, ikke sant? Ja. Så de så fjernsyn forleden af aften, der ved valget. Ja. Der så den der store, usynlige kødrand af politikere. Der sad de opmarcheret i lovtykke stråler hele vejen rundt. Og de har hver en evig eneste en biskår. De siger dem, de har gået på skærmtækkekurser. Lad de mærke til ham, det er uformanden. Ved I hvad? Hans mål ligner en af mine bindklædebørner hjemme på garderobeskabet. Fuldstændig krænget op. Men jeg kan ikke begribe, at det er den måde, man skal se ansvarlig ud i det her landbiskov. Ved det så meget med det? Jo mere sur man er, jo flere akurker man har spist, jo mere skal man se ud som om, man kan regere det her land. Jeg kan ikke begribe, hvordan det skal se. Og så stiger de. De stiger lige ind i den lille linse, som om de var en gækkehøns og flyttede ind og havde bur derinde. Og de bor der, og de stiger, og så siger de til sig selv, jeg er politiker. Jamen, jeg er politiker, og jeg er sur. Jeg er en mavesur politiker. Så. Man skal jo tro på det, de står, ikke sandt? Ja, hvad var det? En gang var der noget, der hed taburetklister med Anne Karina, ikke? Ja. Og det er sådan et klæbe. Nu er det skærmklister, man taler om. Ej, det var et af de sværeste tilfælde af skærmklister. Det er sådan, at der skrækkes og begynder. Så bliver de overrappet. Ja. Sikkert nok, det er godt, vi stopper. Ja, det er da godt, at valget er overstået for